Hej og velkommen til den her lille video om pakken LM-Base, som man kan downloade fra min GitHub-konto. Det dokument, I kan se her, det ligger i pakken som en vignette, og jeg gennemgår sådan set bare de ting, pakken kan i den her video. Pakken er egentlig lavet mest af alt for pædagogiske formål, fordi jeg har skulle undervise i ting relateret enten til base eller i modellering af tidsrækker. Og i den her konkrete sag, så kigger vi på et datasæt, der hedder Child Growth, som ligger i Dubai-pakken. Og vi skal have den seneste version af Dubai-pakken fra GitHub for at installere det, eller for at data er tilgængeligt. Og det handler om, at man på et antal drenge og et antal piger har målt deres højde fra de er 1 til 18 år, hvis jeg husker. I starten, de første år, er der målinger lidt hyppigere, end der er senere i deres liv. Og det er sådan nogle data, man kan bruge i sådan en bayesiansk tankegang. Så det vi gør nu, det er, at vi fokuserer udelukkende på drengene. Og så har vi i bayesiansk statistik jo talt om, at man har en a priori mening om parametrene i sin model, som man så kombinerer med data. Og i det konkrete tilfælde her, så gør vi faktisk det, at vi estimerer vores a priori fordeling fra data på følgende måde. For de første 10 drenge, der fitter vi et andengrads polynomial til data. Så det giver os for hver dreng 3 parametre. Og det betyder, at så kan vi, når vi har 10 drenge, så kan vi estimere gennemsnittet af de 3 parametre på tværs af drenge, og vi kan estimere kovariansmatricen for de parametre. Og så vil vi bagefter, når vi så har, og de estimerede middelværdier af kovariansmatrix, det bruger vi så som a priori fordeling, for så at se, hvordan kan vi prædiktere en ny dreng i klassen, hvis vi nu kun ved noget om vedkommendes højde de første 3 år. Hvor godt kan vi så bruge den a priori viden sammen med en lille smule data til at prædiktere, hvor høj han bliver, når han bliver 18. Det første vi gør, det er, at vi fitter en kvadratisk model til hver af drengene i træningsdatasættet. Det er sådan lidt en uheldig formulering, men nu træningsdatasæt, men lad os nu bare leve med den. Så har jeg været de første 10 data for de første 10 drenge. Og så jeg selekterer det datasæt, finder ud af, hvorfor nogle unikke drenge, der er der i, og så tager jeg de første 10 ud, og det er så dem, jeg har plottet her. I Dubai-pakken er der en funktion, der hedder LM-By, og den gør, som navnet indikerer, den fitter en lineær model med den her formel inden for hvert stratum, der er defineret ved subject, altså ved dreng. Og så får vi sådan en fitted modelliste, og det er bare en liste af LM-objekter. Og der er en coefficient metode til det, så der kan vi se, hvad de estimerede koefficienter er.
For hver af de der lineære modelobjekter, så kan vi ekstrahere sigma residualspredningen. Og det vi gør, det er, at vi så tager gennemsnittet af dem. Den kalder vi SD. Vi tager søjlemiddelværdierne her, den kalder vi for M. Det er min a priori mening om, hvor M nok ligger henne, hvor parameteren ligger henne. Og C, det er som kovariansmatricen for den her dataframe. Dem stopper jeg sammen i en liste, som hedder PR0, og PR det kommer, fordi lige om lidt kommer det til at hedde en prior. Så, M, intercept cirka 71, effekten af alder cirka 8, og effekten af alder i anden er ikke særlig stor. Minus 0,1, så vi kan se, at polynomierne krummer nedad, de er konkave. Kovariansmatricen har den her form, og det viser sig, at hvis man giver sig til at teste, om nogle af de her kovarianser er 0, så er den der signifikant meget forskellig fra 0. De kunne meget vel være 0. Og det der står ja. Og så SD, det var så gennemsnittet af residuale spredninger. Nu kommer der så en ny dreng til byen. Og hvor godt kan vi prædiktere hans højde, når han er 18, hvis vi kun ved, hvor høj han er, når han er, lad os sige, 5 år gammel. Så den her nye dreng, det er så dreng nummer 11 i datasættet. Så der er hans kurve, og det vi så skal forestille os, det er, at vi står og kigger til klokken 5 år, altså her, og vi kender kun data frem til det tidspunkt, så skal vi prædiktere resten af forløbet. Godt. Bayesiansk lineær regression, den model vi kigger på, det er, at regressionskoefficienterne er stokastiske og har en fordeling. Så B er normalfordeling med middelværdi M og kovariansmatrix C. Og så de er p-dimensionale, P er her lige med 3. Og observationsmodellen er, at Y givet B er normal med middelværdi XB og kovariansmatrix sigma kvadreret gange identiteten. Og det Y har så en fordeling, det er en normal fordeling med lige så mange dimensioner, som der er elementer i Y, altså lige så mange i sidste ende målinger, der er på den enkelte dreng. Det smukke ved normalfordelingen, det er, at man kan få marginalfordelingen af Y helt gratis, næsten. Fordi ellers ville man normalt skulle sige, at vi har en marginalfordeling af B, og vi har en betinget fordeling af Y givet B. Så hvis vi skal have marginalfordeling af Y, så skulle vi til at integrere ud over B. Men det der integraler, de findes i lukket form i normalfordelingen, så det er super bekvemt. Så Y er normalfordeling med middelværdien XM og kovariansmatrix XCX transformeret plus sigma i anden gang identiteten. Og så har vi set mange gange, at simultanfordelingen af B og Y, den har den her form. Den er ved at være velkendt efterhånden. Og så har vi en formel for den betingede fordeling af B givet Y. Den er nemlig også normal med middelværdien M stjerne og kovariansmatricen C stjerne. Der har det her lidt lange udtryk. Men det vi kan se, det er grundlæggende et spørgsmål om det er Y minus
y's marginale middelværdi, xm, der går ind her, så det er en form for residual, der bliver ganget på en matrix, og bliver lagt til m, altså a priori middelværdien. Og hvad angår den betingede varians, så kan vi sige, at det er den oprindelige varians minus et eller andet, og det der et eller andet lange regneudtryk, det er positivt definit, så det betyder bare, at rent praktisk, at variansen, at posteriori variansen C-stjerne, den er mindre, eller lige med a priori variansen. Og det er jo forståeligt nok, fordi når vi får noget at vide om y, så fordi y og b er koblet sammen, jamen så bliver usikkerheden på b reduceret. Man kunne godt tage og skrive lambda som det udtryk her. Og det betyder, at så bliver a posteriori middelværdien, det bliver den oprindelige middelværdi plus lambda gange y minus y's middelværdi. Så det er jo en form for vægtet gennemsnit mellem m og så en residual y minus dens middelværdi. Vi har været omkring Woodburys matrixidentitet, som siger, at a plus u c v i minus første kan skrives på den her måde. Og det, der står på højre side, det er noget af det, der dukker op, når vi regner i normalfordelingsmodeller. Så hvis vi vedtager, at a, u, c og v er som beskrevet her, jamen så kan vi godt skrive lambda om til at se sådan her ud. Og tilsvarende, den der a posteriori kovariansmatricen, det er det, der svarer til det, der står her, jamen det er i virkeligheden bare den inverse a priori kovarians, og hvis I kigger på 1 over sigma i anden gang x transponeret x, så er det den reciprokke kovariansmatrix, eller den inverse kovariansmatrix i en lineær normalmodel. De lægges sammen, og så finder man den inverse. Det er tit sådan nogle udtryk her, man bruger i numeriske beregninger. Og også måske symbolisk, fordi de er nemmere at få en form for overblik over. Ja. Så det betyder, at a posteriori middelværdien, den har faktisk den her form, og a posteriori variansen har den her pæne simple form. Så er der en tredje ting, man kan vælge at gribe og gøre, og det er at sige, det vi har set ovenfor, det er jo virkelig bare, at a posteriori middelværdien, det er jo a priori middelværdien, og så noget, der lugter i retning af det estimat, man får fra en lineær regressionsmodel. Så hvorfor ikke bare tage en vægtet sum af de to størrelser, alfa gange den ene, plus 1 minus alfa gange den anden, hvor alfa er tal mellem 0 og 1. Og det er klart, at hvis alfa er tæt på 1, jamen så bliver a posteriori middelværdien dominerende, altså middelværdien baseret på de 10 første drenge. Hvis alfa stort set er 0, så bliver regressionskoefficienterne dominerende. Men man må også sige, at i det konkrete tilfælde, at man har jo ikke noget at vælge alfa ud fra. Det er bare sådan en fudge-parameter, man må prøve at mene et eller andet om. Nå. Hvis man vil have en pause, så er netop nu formentlig et ret godt tidspunkt. Det er nået til den tid på dagen, hvor man må drikke sig en Faxe Kondi appelsin med 0 kalorier. I LN Bayes pakken,
der er der forskellige muligheder. Så ovenfor, der estimerede vi en a priori fordeling, som hedder PR0. Den går ind som et argument i den der funktion, der hedder LMB, LMB for LMBase. Og det gør en modelformel også. Og så skal vi have et datasæt. Og det datasæt har jeg defineret ovenfor til at bestå af, for den nye dreng i klassen, data for de første, nu kan jeg ikke huske, hvor mange år i hans liv det er, de første 5 år af hans liv. Så det er ikke særlig stort, det datasæt. Ud kommer så noget, der ligner, hvad man får ud af LM, nemlig intercept, det lineære og det kvadratiske led. I objektet ligger også a priori fordelingen, det var den, vi puttede ind. Og så ligger a posteriori fordelingen, så det er en opdateret regressions midlertidig vektor, kovariance matrix og residual spredning. Og det man noterer sig her, der er noget teknik i det, men det er, at SD, altså residual spredningen, også kaldet sigma, hvis man skal holde sig til notationen fra før, den har ændret sig. Og det er det har sådan lidt en empirisk base flavor over sig. Hvis man skulle gøre det her rigtigt, så skulle man lægge en a priori fordeling på sigma, og så skulle man finde a posteriori fordeling på sigma. Men det vil så gøre, at man skulle til at gennemgå, beskrive, hvad det går ud på. Så nu har jeg bare taget sådan en meget simpel, men egentlig velfunderet måde at gøre det på, nemlig at sige, jeg estimerer regressionskoefficienterne, og så bagefter beregner jeg residual spredningen. Jeg kan sætte update SD lige false, og hvis jeg gør det, så bliver parametrene, så bliver den der sigma ikke opdateret. Som jeg sagde, man kan lave den der hurtig opdatering, hvor man tager et vægtet gennemsnit mellem OLS-estimatet, der skulle have stået B og ikke beta, og M a priori middelværdien. Så det man stopper ind her, det er en a priori viden, som bare er altså, der må jo ligge alt muligt, men det er kun det der M, der bliver brugt. Og så vælger man det alfa, som siger noget med, hvor meget a priori middelværdien vægtet i forhold til de nuværende data, vi står og kigger på. Og så får vi en prior, der ser sådan ud, den består kun af M, og a posteriori fordelingen, den ser så sådan her ud. Så den ændrer sig i et eller andet omfang. Men vi får altså ikke ud af det en a posteriori varians ud af det. Så man kan sige, det er sådan lidt quick and dirty, men hvis det er godt nok, så er det jo godt nok. For at kunne sammenligne ovenfor, så skal vi lige have noget at benchmarke mod. Så nu har vi data for dreng nummer 11. Det hedder this, det datasæt. Og det fitter jeg så i den der funktion, der er LMB. Og hvis der ikke er givet nogen a priori fordeling, så det eneste funktionen, den gør LMB, det er, den kalder LM. Så bench-objektet, det er i virkeligheden et LM-objekt. Og det samme er early-objektet, fordi det er bare det samme, den samme historie, det er bare fittet til de første data for de første 5 år. Og nu kan vi så give os til at prædiktere,
hvordan højden prædikteres hele vejen igennem barnets opvækst, altså fra 1 til 18 år, i de der 4 scenarier. Og jeg kan give mig til at tegne det, og det ser sådan her ud. Så, punkterne er selvfølgelig de målte dataværdier. Og den røde linje, det er der, hvor jeg har fittet et kvadratisk polynomium til alle datapunkterne. Og surprise, surprise, det passer egentlig meget godt til data. Så er der de stiplede grønne linjer hernede. Det er der, hvor jeg også bare fitter en kvadratisk funktion til de tilgængelige data, og det vil sige til data fra de første til og med 5 år, så det må være en god håndfuld observationer. I starten måles der ret tit, så der er måske 7, 8, 9, 10 observationer her i starten. Men det er heller ikke meget til at fitte 3 parametre med. Og ikke overraskende er det jo sådan, at lige i starten, der passer andengradspolynomiet, så det er pænt med data. Men når vi så når ud og skal ekstrapolere, ja, så kører det helt i hegnet. Så er der LMB1. Det er der, hvor vi laver den rigtige a posteriori fordeling baseret på a priori data, a priori fordeling fra de 10 første drenge. Og den passer egentlig meget godt, også i starten. Og så på et tidspunkt, så skyder den lidt over i forhold til de observerede værdier. Men det er jo så fordi, at data ikke helt trækker hårdt nok i den fittede kurve, eller i a priori-fordelingen, eller a priori-fordelingen har en relativt stor vægt i den her sammenhæng. Det er klart, at hvis man får flere observationer, hvis man får data op til drengene 8 år, jamen så kommer tingene jo til at ligne hinanden mere. Den sidste kurve er den lilla, og det er den her heuristiske måde at estimere at posteriori middelværdien på som et vægtet gennemsnit af estimatet af OLS og a priori fordelingen. Og den satte vi til 0,4, så det vil sige, at der er lidt mere vægt på regressionsestimaterne, regressionskoefficienterne, end der er på a priori fordelingen. Men det kan man jo skrue på, som man vil. Hvis vi sætter alfa op til næsten 1, så kommer den her linje til at ligne den stiplede grønne linje. Hvis vi sætter alfa ned til at være næsten 0, så kommer den lille linje til at ligne ja, det er den fittede kurve, men også den stiplede blå linje. Og det kan jo være fint nok, så længe den stiplede blå linje passer nogenlunde med data. Men det er noget ad hoceri, det her med at opfinde en lille, sådan et vægtet gennemsnit. Ja. Det var egentlig historien om det her, om Bayes-pakken, LM Bayes-pakken. Og den må I meget gerne bruge til jeres projekter. Selvfølgelig er det nogle andre data, I skal arbejde med. Og I er også velkommen til at se, hvordan pakken er lavet, og så lad jer inspirere af den, når I skal, hvis I vil lave en R-pakke med jeres implementation af den funktion, der skal fitte mixed models. I LM Bayes-pakken,
Hvis I downloader den, så inde i den mappe, der hedder Inst, der ligger der en R-fil, som indeholder sådan et Shiny program. Hvis I kører den, så kan I få en interaktiv udgave af grundlæggende det her plot, hvor I så kan skrue på, hvor den der lodrette linje skal være hen, og så kan I se, hvordan tingene kommer til at ligne hinanden og ikke ligne hinanden. I kan skrue på den der alfa-vægt og se, hvordan det påvirker den her stiplede linje. Det kan være meget illustrativt at lave for at se og få erfaring med det. Det var det hele. Stop herfra. Ha' en god aften.